Hej, mit navn er Benny. Jeg har skrevet den her bog, Min spirituelle rejse. Den er mest til nybegyndere og nysgerrige folk. Nysgerrige på det spirituelle. Hvad er det? Hvad kan man opleve? Jeg vil lige læse bagsiden, hvad jeg har skrevet på den her. Jeg har skrevet denne bog for at udbrede budskabet om den spirituelle verden. Jeg har prøvet at skrive den enkelt og let forståeligt, sådan at den kan læses og forstås af alle, uden at den er blevet for lang og med ord, som alle forstår. Det er alle mine egne oplevelser, så intet er opdigtet. Det er en bog skrevet for at gøre dig nysgerrig på den verden, så den passer til nye og nybegyndere ude i det spirituelle. Men det kunne være spændende for dem, der er og øve i det og se, hvad man kan opleve, fordi der er ikke mange, der har oplevet det samme, som jeg har. Jeg har ikke redigeret denne video på nogen som helst måde, så I får mig lige nøjagtigt, som jeg er. På søndag den 21. september 2025 er jeg at finde på messen i Vejlby Riskovhallerne i hal nummer 4. Tak.